startet, Niels? Hvornår lavede du den her? 94. Og det er også det, du skulle til at sige. Ja. På Daydreamers er det Flemming, som kommer op nu, og det sjove ved det er, at han kommer faktisk op med Niels' gamle bil, Niels, som står herovre. Og jeg husker godt, dengang Niels han gik og lavede den bil, altså 394 gik han og lavede den herude på Amager, gik han og satte den her Ford Fairlane sammen. Og vi drenge, vi var sgu lidt imponeret over måden, det blev lavet på. Ja, lige netop, altså lavet på 3 måneder. Og det, der måske imponerede os allermest, det er fordi, at en af dem, som havde et finger med i spillet, det var ham der Kroma, Michael Kroma. Og da vi så, at Niels han splittede det hele lortet og havde afleveret det til Michael Kroma, så var vi godt klar over, at nu kom den bil sgu ikke ud og køre forløbig. Fordi vi kender godt Michaels arbejdstempo indimellem. Men det her, det var 2 gode venner, og det beviste Kroma også 100% ved, at i løbet af et par måneder, så havde han krummet hele lortet op. Og jeg mener også, det var noget nedenunder også, ikke? Var der ikke noget styrtøj eller noget andet muligt? Udstødningen og hele lortet nedenunder blev lavet på den. Og altså 20 år efter står den så stadigvæk her, mine damer og herrer. Nu er det Flemming fra Daydreamers, der så ejer den. Der er ingen tvivl om, at man kan selvfølgelig godt se de 20 års ælde. Men jeg kan også fortælle, at Flemming han bruger sin bil. Bilen overnatter om vinteren i carport med dækken over. Ikke noget med varme, fine garage her. Det er en bil, der står i carport sommer og vinter. Og den bliver brugt, den kommer med til ting og træt for noget. Og når vi er ved træt, så skal jeg huske på, at Daydreamers jo holder sit populære meets igen i år. Det er jo hver andet år. Sidste år husker vi tydeligt, at vi sejlede rundt i en mudderpøl. Og det har Daydreamers lovet at gøre lidt bedre i år. Netop den 19. til 21. juli på Sportspladsen i Tølløse. Ganske som vi plejer. Og lidt specielt har vi noget meget lovende, som jeg kan love jer. Anders gav os et super telefonnummer på et band. Nu når vi ikke kunne få vores favoritband fra de andre år, så har vi fået et nyt band i år. Og vi glæder os rigtig, rigtig meget Daydreamers til at se jer på 19. til 21. juli på Sportspladsen i Tølløse. Og nu springer vi på Ford Fairlane og over i Violet, og noget også muskelbil, ham starten der efterhånden har fået skruet sammen. En bil, som også bruges både til hverdag og til fest. Det er Karl Hævrød fra